Sofie. Jeg er 16 år gammel, og jeg har gået til spejder i 10 år nu. Altså, det startede med, at det egentlig var min fars idé, da jeg var helt lille. Og så er det egentlig bare hængt ved. Altså det sådan fællesskab, man får. Det er så svært at komme ud af. Man bliver bare så glad for at være her. Og så tror jeg bare, så er jeg hængt ved. Jeg har nogle rigtig gode venner her. Og vi er ligesom også alle sammen fortsat, og man lærer så mange nye at kende, og så altså, tingene og oplevelserne, man får, det er bare, det er lige mig, så jeg er bare hængt ved. Men altså både, altså om onsdagen laver man en masse, vi har spart om onsdagen, en masse sjove aktiviteter, men især også altså det her med lejrene, og altså SL, det er jo kæmpestort, at man kommer ud og møder en hel masse forskellige. Men også bare altså, de mindre lejre at komme ud, opleve lejrlivet, sove i telt, lave mad over bål. Det er så hyggeligt.